Ne sabah arama kabul. Hold trykket. Godt, Sjarno. Grind ham. Ja. Man, hold dig i buret. Hey, hold dig i buret, man. Ja. Woo! Godt, man. Tryk. Hold da tight, Cristiano! Afslappning! Ned og træk foden! Yes, kom med, spænd på en måde, Cristiano! Vi ved! Hold nu! Tryk. Ja, hold Cristiano. Med dine hænder, Mads. Fuck, man. Guillotine for satan. Guillotine, man. Stræk ham ud, Cristiano! Stræk ham ud! Cristiano, stræk ham ud! Hop ned! Pas på hovedet! Han er træt,